Nu har Tina og Lars drukket meget, mange kopper kakao og spist mange stykker kage. De ved ikke rigtig hvor mange, for de er ikke så gode til at tælle endnu. Nu sidder de på divan begge to. Det er et mærkeligt tæppe, det der, siger Trine. Jeg kan godt lide at være rigtig inde i det, så ville jeg gå en tur og kigge på alt sammen. Jeg selv, siger Lars, så ville vi gå på de små veje og klappe de små dyr, hvis de altså ville have det, og snakke med de små folk, som er derinde. Så skulle vi være meget mindre, end vi er, siger Tina. Og det er heller ingen trappe ind til det. Og så ville vi ville også bare falde ned fra væggen. Vi kan nok slet ikke komme ind i bedstemors vægtæppe. Mens de sidder sådan, sidder og snakker, ganske fredeligt og roligt, sker der pludselig noget mærkeligt. Hovsa, hvad er det? Råber begge børn i munden på hinanden, og de er både forbavset og forskrækket. Sikke stor divan pludselig blev, og sikke stor vægtæppe pludselig blev. Det var da underligt. Men at de har siddet og sundet sig lidt, siger Lars. Jeg tror forresten slet ikke, at det er divan og tæppe, der er blevet store. Jeg tror det også, der er blevet små. Nu er vi ikke større end tændstikker. Vi er bare en lille smule tykkere, siger Trine. Og så kan vi godt være i bedstemors vægtæppe. Det er vel nok dejligt, råbte Lars. Lad os gå derind. Og så træsker de begge to afsted ind i bedstemors vægtæppe.